sammen. Vi holder denne fest for alle jer, der er kommet her i dag. Velkommen. Mennesker mødes. Det korte øjeblik. Det kan være et ret magisk øjeblik. Der kan fortælles mange historier om, hvordan man mødes og bliver mødt. Jeg kan fortælle en historie fra mit liv, hvordan jeg mødes med nogle små mennesker i vuggestuen, der hvor jeg arbejder. Hver dag, når jeg starter på mit arbejde, så kommer der 5 små mennesker og løber imod mig og siger, ja, nu kommer hun. Det er en fantastisk måde at blive mødt på. Nogle af de små børn har ikke noget sprog. Og så vil det sikkert også være i dag, at man ikke rigtig kan forstå hinanden. Og tit og ofte så er det ikke noget problem i den måde, man møder hinanden på. Jeg vil ønske, at alle blev mødt på den måde på deres arbejdspladser. Jeg kan huske, da jeg flyttede til Fanø for 5 år siden. Der blev jeg mødt med åbne øjne, smilende øjne, om megen hjælpsomhed og nysgerrighed. Og det vil jeg også ønske for de nye flygtninge, der er flyttet til Fanø. De nye tilflyttere her til Fanø, at de bliver mødt med smilende øjne og nysgerrighed og venlige øjne. Jeg håber, at denne fest vil øge interessen for de forskellige kulturer. Og ligesom jeg bliver mødt af de små børn uden sprog hver dag, så kan man også møde mennesker på et ikke-sprogligt plan. For eksempel på et musisk plan, i dansen, eller på et kulinarisk plan. Og det er egentlig ideen med den her fest. At mødes i musikken, i dansen og i den kulinariske verden. Så velkommen alle sammen. Så har jeg et par... jeg har taget Axel med i dag. Jeg gerne vil synge sang for jer. Hanne? Hanne? Ja. Men Hanne? Oversættelserne? Der kommer lige et par oversættelser her. Ragnhild vil sørge for det engelske, og Assad vil sørge for det syriske, det arabiske. Skal vi lige klappe det danske? Hanne, she's the chairwoman of Kulturelt Samråd here in Fanø, and they are the masters of this hafla. And she started with saying that they have called this hafla for people meet, because the meeting, that can be a very magical moment. Nice and beautiful stories can come from that meeting. أول شيء هنا حكت إنه هي عضوة ما بيقولوا المجموعة اللي قامت بإعداد هذا الحفل هذا. هنا بيعتقدوا إنه هون في عدة ثقافات حابين يرحبوا فيكم اليوم. كمان هن الجميع جاي هون مشان محبتكم، يظهروا المحبة، كمان أنتم كمان لازم تظهروا المحبة. Kindergarten, and every morning when she comes to work, there are some of these small children. They're running towards her and say, "Yes, Hanne is coming." Not all of them have a language, but that is not really important. How you meet people is how you see them. You don't need to have a common language, and that might be how it is today. Some of us understand each other with language, and some do not. هنا هي بتعمل أو بتشتغل بروضة للأطفال. هي كل يوم الصبح لما بتروح على الروضة كثير أطفال الصغار هن اللي ما بيعرفوا لسه يحكوا مجرد بعض الكلمات،
بيرقدوا لعند هنا وبيقولوا اوه هنا يعني من محبتهم هالولاد بيهجموا عليها، رغم انه هن ما بيعرفوا اي كلمه او اي لغه ثانيه، يعني حتى اللغه الدنماركيه ما بيعرفوا لان هن صغار كثير. فاذا اللغه هي مثلنا نحن، يعني اللغه ما هي عائق. هن عم بيقولوا انه لا تقولوا انه اذا ما بنعرف نحكي وما بنعرف نعبر كثير فهذا شيء لازم يكون عائق، هذا ابدا ما هو عائق، مثل الاولاد الصغار بالضبط، هن متفاهمين هذا الموضوع جدا جدا. What is important is when you come to a place, you meet smiling eyes and open arms. And there are other ways of understanding each other than language. Music, dancing, food, there are so many things. And Hannah also said she moved to Fene 5 years ago, and she was welcomed with these smiling eyes and open arms. And she also hopes that all the new inhabitants speaking this beautiful Arab language, they will be met with the same smiling eyes and open arms. هلا هنا كمان هي جايه كانت قبل عايشه بألمانيا من حوالي 5 سنين، اجت لهون على فانو، كانت مثلنا جديده، فهي اجت لهون. صحيح الكل احتضنوها بذراعين او بايدين مفتوحه بقلب مفتوح، صحيح، بس هي كانت فضوليه اتوقع مثلنا كمان، لا تعرف اي شيء، تعرف حتى اللغه الدنماركيه لان ما كانت بتعرفها، لا تعرف كل شيء حواليها، كل شيء بهالمدينه او بهالجزيره هاي. فالفضول او هذا الشيء خلاها تتعلم شوي شوي. في شغله كمان مهمه، انه نحن بنتقارب على بعض او بنفهم بعض مو شرط باللغه، ممكن نفهم بعض عن طريق الرقص، الموسيقى مثلا، الرقص او الموسيقى او الطعام حتى، يعني لما انت تقدم شيء منيح، شيء حلو، هن كمان نفس الشيء بيقدموا شيء منيح، نتقبل بعضنا. فاذا اللغه ما هي عائق ابدا ابدا، مشان نعرف الكلام هذا. Jamen, jeg vil gerne spille sang, som jeg har øvet meget på. Det er ikke så, jeg kan spille, når der er nogen spil, men det er sådan, at det er solskin på drømmenes altan. De drikker kaffe fra kaffemaskiner hele formiddagen. Så kommer det her, det kender I måske godt, det må man gerne tage med igen. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Jeg kravler op i en stang til det jul, de engang kaldte storkering, og synger længe leve mangfoldighed. Danmark, jeg flyver en tur. Jeg synes du hænger gevaldigt med næben i dit fuglebo. Danmark, drømmens
ting til live, men det er vel som et vækkeord. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Vi sender spejle i solen til alle, der kæmper på skyggesiden. Og råber længe leve mangfoldighed. Yeah, yeah, yeah. Tag lige og hør. Yeah, yeah, yeah. Jeg kravler op i en stang til en jul, de engang kaldte stormand. Jeg håber længe leve mangfoldighed. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Sender spejle i solen til alle, der gennem skyggesiden. Råber længe leve mangfoldighed. Danmark, det banker på din dør. Har aldrig set dig så selvisk og ensom nogensinde. Men Danmark, pas på, du ikke dør. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Jeg kravler op i en stang til de jul, de engang kaldte stormand. Og råber længe leve mangfoldighed. Jeg har lige et par praktiske informationer til programmet. Hvad skal det lave nu? Der er drikkevarer. I kan købe drikkevarer allerede fra nu af. Kaffe, te, juice og så videre. Koster 5 kroner. Kager kan først købes fra kl. 15. De mennesker, der har haft kage med, når I skal hente jeres forme, så er det ude i kongeværelset på baren, ligger de parat til at være nede og vaske. Lige om lidt, så finder vi flere stole til alle dem, der står nede bagved. Dem henter vi ud fra her i lidt. Inde i det rum herinde siden er der vand til alle musikere. Men jeg har også nogle musikting, der er hjemme. Jeg har nogle legetøj til dig. Lige om lidt, så vil Ragnhild tage plads hernede foran. Du starter heroppe, Ragnhild. Det er godt. Ragnhild vil danse lidt mavedans for os. Det tager cirka 20 minutter. Så kommer Tiger og spiller syrisk musik for os. Og resten får at vide hen ad vejen. Skal komme til alle sammen.